Det synes jeg bare, det er de lever. Jo, jeg synes det bare. Og så... Hej. Gud, hej. Hej, vi hedder Melanie. Ja. Melanie. Og Melanie. Ja. Vi har 953 friends på vores Facebook-profil. Ja. Og udover det, så har vi også en Facebook-page, men altså som bare har vores navn. The Melanies! Ja. Nej, det er en slags fanside, kan man godt sige. Ja, kan man godt sige. Den har 2.500 likes. 2500. Og der kommer bare flere til hver uge. Og så er der, altså vi ved ikke, hvor mange der talk about this. Ja, altså. Og hver gang der er nogen, der skriver noget på vores side, så er der bare vildt mange kommentarer. Og folk kan bare helt vildt godt lide at debattere os. Ja, og altså hvis vi selv skriver noget derinde, ikke også? Ja. Så går det bare helt amok. Ja. Og det er jo ikke på grund af noget på den måde, vel? Det er nok bare fordi, altså vi er så cyberkendt, man kan næsten ikke forstå det. Det er nok bare fordi, altså vi rammer jo ligesom et eller andet, ikke også? I mennesker generelt. Det er ligesom det helt sikkert. Det er helt crazy, altså. Det er jo også derfor, vores blog den er blevet så populær, som den er, ikke? Ja. Altså folk vil bare gerne høre, hvad vi synes, ikke? Og hvordan vi oplever ting, og hvad vi oplever, hvorhen og hvorfor og med hvem, ikke? Ja. Altså de suger det bare til sig, ikke? Ja. Altså det er helt vildt fedt på den måde, ligesom at være dem, som ligesom kan inspicere de andre, ikke? Eller hvad det hedder. Ligesom at være dem, som de andre gerne vil være, ligesom. Ja. Ja. Men det er også hårdt jo. Ja. Men det er også fordi, vi er sådan nogle ekstremt følsomme og private mennesker, ikke? Ja. Altså specielt privater som mennesker er vi sådan. Ja. Vi er jo ikke typen, der sådan går og fører os frem og bare sådan er her kommer vi og sådan. Nej, det er vi værd. Nej, vi er mere stille og rolige. Vi er jo bare os. Ja. Og det skal man også have lov til det. Det synes vi i hvert fald, uden at folk sådan er på en hele tiden. For det er jo ubehageligt. Ja. Og menneskeligt. Ja. Det er der slet ikke nogen, der kan leve med i længden. Ej, altså så bliver man bange, ikke også? Ja. Og indelukket. Ja, og det er jo ikke godt, vel? Nej, det er ikke godt. Prøv lige, ikke også? Kom lidt tættere på. Jeg tror, der er også nogen, der forfølger os. Hvad? Ja, men det tror vi da. Det er da helt sikkert. Det er helt sikkert, og helt ærligt, det er også forståeligt nok, ikke også? Men helt ærligt, vi har da også lige ret til et privatliv. Ja. Det tror jeg vist nok, vi har. Ja, uden at folk sådan skal rende og snage i, hvad det er, vi render og laver. Nej, for der er jo en grænse. Ja. Ja. Vi ved ikke lige, hvor den er, men den er der. Ja. Den er helt tydelig. Ja. Der var den! Nå ja, okay. Ja, og prøv det skal man altså bare respektere, ikke? Ja. Altså det, men man skal, og sådan ser vi i hvert fald på det. Ja. Og prøv at høre, vi mener det faktisk. Mm. Ja, det har været så også spændende at skrive, ikke også? Herinde på vores side. Ja. Jeg skal da godt nok også lige love for, at de druknede de thumbs ups derinde, da vi skrev det, ikke også? Bagefter så gik det bare helt amok i nye friends requests inde på vores egen profil. Altså det var helt vildt fedt at mærke den der oppakning, ikke, fra folk, og altså den der sympati, ikke, fordi folk de er helt vildt søde, ikke? Ja, altså, og det er skægt, ikke også? Fordi folk de mener ligesom det samme som os. Eller, og ja, altså selvfølgelig så ligesom os, der mener det, ikke? Ja. Så mener de det så bare os. Ja. Eller altså bagefter os, eller de er enige med os, eller hvad det nu er, man kan sige om os, ikke? Ja. Måde, det er sådan. Og prøv at høre, det må bare betyde, at vi har fat i noget, som betyder noget af den betydning, det har for en masse andre mennesker. Og ja, hvor er det bare godt sagt. Ja. Og så skal man vel også bare blive ved, altså er det ikke rigtigt? Klart, vi bliver i hvert fald ved. Ja. For vi kan helt tydeligt mærke, at der er behov for det, vi mener derude. Altså vi kan mærke, at vi hjælper utrolig mange mennesker, ikke? Og de har brug for os, altså så kan man jo heller ikke tillade sig at stoppe. Det vil jo ligesom bare være det der uanstændigt, ikke? Og uansvarligt og usædeligt. Ja. Eller i hvert fald synd. Ja, super synd. Ja, også det. Hvor var det dejligt lige at få snakket med nogen om det her. Ja, det var skønt. I har bare virkelig fået sat nogle ting på plads. Nej, altså. Vi er bare så glade lige nu. Men det er jo også fordi, at det er